er der brug for mig? Mine jobmuligheder, da jeg var færdig, var egentlig rigtig, rigtig gode. Størstedelen af mig og mine studiekammerater havde egentlig arbejde, inden vi havde afleveret vores speciale. Så det var en stor lettelse for os alle sammen. Det at være i et stærkt fagligt miljø, det har i hvert fald givet mig en masse gode grundkompetencer, som jeg har kunne tage med mig videre i livet, og som også har gjort mig meget omstillingsparat i forhold til at kunne søge forskellige typer jobs.